Godmorgen, velkommen til en ny dag. Jeg er stadig i Tyrkiet, og Clemensen sover sindssygt længe, så jeg tager ud for at finde en café og få en kop kaffe, og jeg er fandme omplet. Det er fandme et fedt sted, men der er fucking høj musik. Til jer, der kender mig, ved I, at min yndlingskaffe er en mokka. Det er simpelthen så lækkert. Den der chokolade og kaffe. Men de havde så, kun her havde de en mokka brownie. Og der bliver jeg jo lidt bange, fordi at jeg er ikke så meget til de der, jeg kalder dem powerpuff kaffer. Oj. Shit. Jeg tror lige deres glasskæld væltede. De har sådan et spejl. De sætter lige ind her. Jeg tog en video af det. Det væltede lige. Fordi det er så dårligt vejr udenfor. Nej. 27 kroner for sådan en speciel drink. Det var sådan en sæson en. Og en normal cappuccino kostede, hvad? 15-20 kroner for en stor. Det er så sindssygt. I Danmark, der tager du ikke på sådan... Det er det en af de fancy caféer. Der tager du ikke på fancy café og betaler 20 kroner for en kaffe. Okay, den er faktisk rimelig god. Jeg tror, jeg kommer tilbage hertil. Hvorfor fanden er der en due inde på hotellet? Hvad fanden foregår der? Jeg aner ikke, hvad der foregår lige nu. Der er en fucking due på hotellet. Jeg er på vej over trappen. Jeg skal op til Clemensen. Så ligger der en... Så står der en fucking due. Den virker meget chill. Hi. I just want to let you know there's a pigeon on the stairs. Like a bird. Bird? Yeah, a pigeon bird is just sitting on the stairs. Right there. Burada. Nasıl oraya gitmiş bu? Müşteri getirdi vallahi eline. Bak burada gel. Arıyorum sabahtan beri ya. Thank you. Wow. Krem aldım, süreyim bari. Hey, du stod op. På vej herop, der var en due på trappen. Hvad? Random. Ja. Nå, lad os prøve at finde det her fitnesscenter. Det skulle ligge 7 minutter den vej. Okay, fedt. Vi er på vej til fitness. Vi tænker, at planen for i dag er at tage op og træne. Og så bagefter, Tyrkisk bad. vi har hørt så meget godt om tyrkisk bad. Så nu skal vi prøve det. Med massage fra, hvad var det? Tyrkiske kvinder? Eller kvinder fra Bali eller sådan noget? Ja, i går blev vi tilbudt et sted. Og hun lagde meget fokus på, at det var kvinder fra Bali, der masserede en. Det lavede hun rigtig meget fokus på. Men jeg ved ikke, vi må lige se, hvilken en vi tager. Det er fordi, det skulle regne hele dagen i dag. Ja, det skulle regne hele dagen i dag, men det er faktisk fucking varmt lige nu at have jakke på. Og solen skinner. Men jeg ved ikke. Jeg tænker, vi finder et tyrkisk bad bagefter, og så resten af dagen ved jeg sgu ikke lige, hvad der skal ske. Vi ser, hvor vinden fører os hen, tænker jeg. Er det ikke bare det, vi gør? Det lyder godt. Er der låst? Ja. Er det fordi, det er søndag? Ja, closed Sunday. Næsten alle fitnesscenter hernede har lukket om søndagen. I hvert fald ifølge Google Maps. Men der var et virkelig nice et. Ikke så langt væk, som der stod, der var åben. Ja, men det her stod også der åben. Skal vi giver det et forsøg, tænker jeg, ikke? Jeg tror sgu, der er åben.
Nå, Clemensen. Jeg tror aldrig, jeg har været et sted, hvor der er absolut ingen, der snakker et ord engelsk. Ej, de snakker lidt engelsk, men Meget, vi meget skulle lidt. lige have fat i oversættelse. Altså, det er helt sindssygt. Og maden. Jeg tror ikke, de brugte deres egne billeder. Sådan her ser burgeren ud. Altså, billedet, det så sådan her ud. Så, ja. Din, hvordan ser den ud? Den ser ikke lige så god ud som på billedet, men den smager fandme godt. Eller også er jeg bare virkelig sulten over med træning, det ved jeg ikke. Og jeg kan simpelthen ikke holde det ud, men lige bag os, der ryger de. Og man kan så ikke se det nu. De har lige røget. Det synes jeg fandme er klamt. Så efter virkelig mange forsøg, fandt vi endelig et tyrkisk spag, vi var tilfreds med. Men det var fandme ikke nemt. Vi var ved at blive scammet. Han fik os til at betale dobbelt op, så vi betalte 5.200 i stedet for 2.600. Og så skulle jeg have penge tilbage, da jeg selv opdagede det efter noget tid. Og så kom han med kontanter, og så kom han ikke med nok kontanter, og så skulle jeg gå tilbage til ham for at få resten af kontanterne, og så var bare meget bøvl med det, og det så lang tid. Men vi fik vores penge nu. Så må vi håbe, sådan noget tyrkisk spag her er, at det er værd. Jeg opdaterer efter. Jeg kan sjovt nok ikke filme derinde. Okay. Vi er kommet ud nu af det der tyrkiske spag. Hvordan skal vi lige forklare den her? Det var ikke lige, hvad vi havde regnet med. Jeg sad og ventede så lang tid på dig, og jeg var sikker på, at du havde taget happy ending. Nej. Okay, lad mig lige forklare det. Så vi sidder i saunaen. Lige pludselig kommer der en og henter dig. Skal give dig massage. Lige pludselig kommer der en og henter mig. Vi kommer ind i de der steamrum, ikke? Så ser hun, jeg har badebukser med, fordi vi har taget badebukser med. Så kigger hun virkelig mærkeligt og sådan, tager dem af og kun på håndklædet. Så ja, okay, fair nok. Så vasker hun mig. Og så lige pludselig så skal jeg så ind og have massage. Og så er jeg sådan, og hun kan slet ikke snakke engelsk. Så sådan, skal jeg tage håndklædet af? Så hun, yes. Og så ligger jeg mig, og så giver hun mig massage en halv time. Efter den der halve time, så begynder hun at grine af mig. Så tager hun sin telefon, går ud af massagerummet og lukker ikke døren efter sig. Så jeg ligger der helt nøgen med sådan et lille bitte håndklæde. Og så kommer hun tilbage, giver mig telefonen, for hun snakker ikke engelsk. Så siger hun, så tager jeg den telefon, så er der en mandestemme, der siger, hello my friend. Så siger jeg, hello. Jeg er meget forvirret der. Så siger han, how are you? Så siger jeg, I'm good, how are you? Så siger han, good. Og så siger han, do you want to buy some extra? Og så er jeg sådan, some extra? What? Og så siger han, do you wanna buy some sex? Og så kigger jeg bare, jeg var så forvirret der, så jeg sagde, no thank you. Og så giver telefonen til hende, så snakker jeg lige videre. Og så var det så efterfulgt af den mest akavede halve time i mit liv, hvor hun bare skal give resten af massagen, mand. Hvordan var det inde hos dig? Det var en god massage. Jeg ved ikke, hun kunne ikke noget engelsk, så det første hun gjorde, det var at tage sin telefon op med Google Oversæt, og så spørge, do you want sex? Og så kunne vi ellers begynde. Men ja. Hvad sagde du? Sagde du ja eller nej? Jeg sagde sgu da nej, bro. Altså, jeg var ude for dig, hvad mener du? Jeg sagde nej, og så gav hun ellers en god massage. Og det der spag, noget tyrkisk bad, whatever. Det var ikke lige mig, men så har vi prøvet det. Det var nok... Jeg er helt målløs. Jeg tror ikke lige, jeg skal tilbage der til snart. Ja, så vi tager noget tyrkisk lokal mad for lige at sunde os. Det ser faktisk virkelig lækkert ud. Jeg har fået noget kyllinge cheese kebab. Det ser virkelig godt ud. Så har vi fået sådan en tyrkisk dessert og tyrkisk te. Vi er virkelig kommet lokalt. Vi er også de eneste, der ikke har sort hår her. Altså det er virkelig lokalt. Det dufter af marcipan. Kransekageagtigt. Lad os prøve. Jeg aner ikke, hvad det er. Er det sådan lidt æblekageagtigt?
det er faktisk rimelig godt. Det er for sødt, så det smager godt. Jeg synes faktisk, det er meget lækkert. Fandme ligesom at være i Beredskabsstyrelsen igen, så er jeg tilbage i Bilkirkegården. Den har stået hernede. Den har sgu stået her noget tid. Vi kunne købe den, eller tage den, og så prøve at renovere den, og så sælge den videre. Det ligner næsten, at det er automatgear. Vi fandt sgu ikke til bil. Fandme hvad? Har i lang tid. Hopper han? Han var sød. Jeg gad godt at prøve at sætte mig ind, men jeg tror, med at få nogle sygdomme, har du virkelig lyst til det? Alt der er penge værd er blevet taget. Prøv at se, det mangler håndtagene er taget, og radioen, og rattet er også taget. Men vi fortsætter, tænker jeg bare. Let's do it. Jeg aner ikke, hvorfor der er så mange. Jo, jeg tror, de skal i moské lige om lidt. Der er en moské her, og så er der bare ekstremt mange. Tror du, det bliver sure over, vi er her? Sure over, vi går på gaden? Jamen, jeg ved det ikke, det er okay, vi fik desværre at vide, at vi ikke måtte filme, men vi kom til at snakke med 2 lokale, der kunne snakke en lille smule engelsk. Og de sagde, at det var en slags begravelse. Det var i hvert fald sådan, vi forstod det. Så det er jo helt fair. Men altså, når man kommer væk fra sådan turiststedet op i det lokale, er du sindssygt, hvor er de gæstfri. Ja, vi er meget gæstfri. Ja. Tilbudt mad og drikke og te og så videre. Ja. Vi tog ikke imod så meget, vi tog kun imod te, men virkelig sødt af dem. Virkelig flinke, venlige. Ja, men virkelig søde mennesker. Jeg synes virkelig, det er fedt at komme væk fra turiststederne og op i det lokale. Sådan det her, det vil man aldrig se nede i downtown turistland. Jeg synes, det er så fedt. Øj, det er virkelig godt shot her. Det ser virkelig nice ud med palmerne. Okay, vi har fundet noget, som jeg bliver nødt til at prøve. En burger med en bøf og fried chicken. Altså, jeg ved ikke, om det er bare mig, men det lyder helt sindssygt. Det er bare mig, eller lyder det ikke helt sindssygt? Altså, det lyder meget godt. Altså, lad os prøve det. I want to try burger with like a patty and a fried chicken. Mena? No, just a burger. Take it over here? Yeah, we eat here. Here? Ja, thank you. Okay, her er den. Det er fandme lidt af et svin, og jeg tror lidt bare, det er sådan til at lokke turister frem, men det har jo virket, kan man sige. Men let's dig in. Hvordan fuck skal jeg spise? Det bliver så vulgært, det her. Ja, tak. Var den varm? Mm-hmm. Og kuden var fucking varm. Jeg tror faktisk, at det er rimelig fucking lækker. Faktisk ret lækkert. Du skal lige prøve. Det er sgu meget god. Ja. Det var god burger, kylling og bøf.